Hvis jeg skulle betegne mig selv, så ville jeg nok betegne mig selv som en ulv. Mm. Wolf. De fleste andre mennesker, de er får. Sheep. Det er rigtigt. Det er det, får hedder på engelsk. Og jeg er en wolf, fordi jeg ikke vil lade andre bestemme over mit liv. Mm. Der er ingen, der skal sige til mig, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Det er altså bare et mindset. Mm. Hvis der er noget, jeg rigtig gerne vil have, så klæder jeg det. Hvis der er et hus, jeg rigtig gerne vil have, så bider jeg mig fast. Hvis der er en bil, jeg rigtig gerne vil have, så bider jeg mig fast. Hvis der nu var en... mand, du virkelig gerne vil have. Ja. Nu er jeg så ikke til mænd, men hvis jeg var, hvilket jeg overhovedet ikke er, så vil jeg ikke stoppe, før jeg havde ham. Og bitter. Mm.